Hej, i den her video der vil jeg prøve at vise, hvordan man kan bruge programmet Handbrake til at hardcode undertekster på en sort bjælk, ligesom på tv. Jeg har her to filer, en videofil, en mp4-fil og en undertekstfil. Problemet med Handbrake, et fantastisk program, og ligesådan søsterprogrammet VidCoder, det er, at det rent faktisk ikke kan hardcode SRT-filer. Den kan hardcode noget, der hedder ASS, Advanced Substation Alpha, eller SSA, Substation Alpha. Så første trin, det er at få lavet den her SRT-fil om til en ASS-fil. Og for at gøre det, der findes et program her, som hedder Agisub. Den kan lige sådan noget. Man trækker simpelthen bare sin ind her. Og måden man får sine undertekster placeret på en sort bjælk, det er ved hjælp af typografi. Der findes sådan en lille knap heroppe. Hvis man klikker på den, så vil underteksterne være på en sort bjælk. Så den bruger jeg lige. Og så gemmer jeg i øvrigt den. Nu har jeg så den undertekstfil. Det næste problem med Handbrake, det er, at den kan kun hardcode undertekster, hvis de er en del af videofilen. Så det vil sige, at den her, den skal muses ind i mp4-filen. Hvad man bruger til at muse med, det afhænger helt af, hvilket containerformat man ønsker. Jeg vil have mkv-fil, Matroska, og der findes et program, der hedder mkv merge GUI, der kan den slags. Og der trækker man sin videofil ind i, og så trækker man sin undertekstfil, sin ASS-fil ind, og den vil jeg godt lige have skal i dansk, i stedet for at være undetermined. Så lad mig se, om jeg kan finde dansk her. Der. Og det var det. Så kan jeg muse dem sammen. Og det var det. Så nu har jeg fået lavet en mkv-fil, som indeholder den her undertekstfil ASS og min mp4-fil. Så jeg kan lige starte med at få dem der af vejen, så de ikke forvirrer. Så kan jeg så starte Handbrake. Den kommer der. Og så kan jeg trække min videofil ind her. Så lige her den der. Hvis jeg ser på subtitlen, så kan jeg se, at nu har jeg den undertekstfil, jeg har fået muset ind. Den vil jeg bruge, og den vil jeg have burned ind, det vil sige hardcoded, og så kan jeg starte det. Så jeg encoder nu min videofil for mine undertekster hardcoded på en sort bjælk. Og det her, det skulle så være resultatet. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Og det er ligesom det skulle være.